Nu opdagede jeg selvfølgelig lige, at jeg kommer til at kopiere, men det vil selvfølgelig være smartest lige at smide den rigtige film heroppe i, så det ikke er så ens ud, de der to forskellige knapper der. Lige præcis, det... Ja, sådan. Det ser meget godt ud. Men det, som jeg gerne vil have, eller det, som jeg gerne vil vise jer med den sidste knap her, det er, hvordan man laver chapters. Som I kan se, så har jeg åbnet, den der videospor nu. Og som I kan se hernede på tidslinjen, jamen, så er videoen her. Men det, som jeg gerne vil gøre, det er chapters. Det er, hvis du sidder med den der DVD-fjernbetjening der, og du trykker på, du kan selvfølgelig trykke spole frem, men du kan selvfølgelig også trykke gå til næste chapter. Jamen, så springer jeg den frem til næste chapter, som vi laver her. Så lad os nu sige, at vi gerne vil lave, hvad skal vi sige, 6 chapters. Bla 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 bla. Det vil sige, at hvis du sidder og afspiller din video omkring her, og du trykker next chapter, jamen så springer den direkte frem hertil og kører videre. Og hvis du trykker igen, så springer den direkte frem hertil og kører videre. Det er den der smarte... Du kan sætte de der chapters til de der steder, hvor der sker noget nyt og spændende, eller der er sådan en del af filmen, der er afsluttet, eller så videre og så videre. Det kan bruges til mange forskellige ting. Men nu er den i hvert fald delt op i chapters, den der midten filmspor, om man så må sige. Og så, jamen, jeg vil gerne have, en ny menuside, hvor man kan gå ind og vælge de der forskellige chapters. Okay, jamen vi smider bare en lidt anden knap ned, på grund af, at det er jo en helt ny menuside. Og sådan der. Midtenfilmen. Yeah. Ren og skær spændende. Men nu skal vi gerne have en ny menu, som den kan lede hen til. Og det gør vi selvfølgelig ved at gå herover og trykke højreklik, add, menu. Yay! Sådan. Og den dobbeltklikker vi på, og nu siden at det her bliver en lidt lang video, så gider jeg ikke til at bruge forfærdelig lang tid på det. Så nu kan vi fx gå op i de der templates der, og så bare vælge en eller anden, der ser sej ud. Så vente, smæk. Vi smider en rigtig format, sådan der. Og bang, så er der faktisk en, der fungerer her. Vi kan selvfølgelig ændre det til Rune Lejer, eller hvad var det, faktisk den var. Det er rigtig nok. Nu skal vi lige sørge for, at det hele det er korrekt. Hun er den bedste i verden. Sådan. Midtenfilmen. Sådan, det er fandme smart. Og så har vi jo ligesom midten her, må så man sige. Vi har også 3 forskellige knapper. Og det som vi selvfølgelig gør, så du kan se de der grå dropboxes, det er simpelthen bare at tage de her råfiler, og så bare begynde at... Lord of mus. Og så bare begynde at fyre dem herovre af. Du trykker på dem, og du ændrer selvfølgelig den her tidslinje, som det var før. Og det kan vi sådan set til at gøre i al evighed, bla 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 bla. Det er det, men til at være en lille smule irriterende. Men, bare lige for at få et godt... Nej, det er det dårligste mus, jeg nogensinde har set. For at få et godt overblik, jamen der bliver man ligesom nødt til lige at få det lavet ordentligt, om man så må sige. Og vi bliver ved, Ja, vi er over halvvejs. Simpelthen så slår vi en computer. Og du kan selvfølgelig stadigvæk det der button 5, der sidder nede, og du kan selvfølgelig stadigvæk ændre hernede, og du kan... Altså det her det er bare en template, du kan selvfølgelig ændre alt i det, om man så må sige. Så altså, det er en god måde at starte på, og så bare sidde og ændre lidt i det, for ligesom at få en god idé om, hvordan det er. Så, men nu har vi jo 6 forskellige knapper her, i den der midterfilm, og vi lavede så med 6 forskellige... Okay, jeg lavede så 7 forskellige chapters, som man så må sige. Men det er lige meget. Det er kun for at vise jer. Jamen nu har vi knappen her, button 1, som vi lige skal kunne kalde chapter 1 for eksempel. Jamen lad os nu sige target. Jamen det er jo den der midterfilm der, så vi går ned i tracks and stories, og så går vi ned i den der hedder midten, hvor den tager selvfølgelig bare navnene herovre fra venstre side af. Så kan vi se, der er også en masse forskellige chapters der, netop, og det er pisse smart. Hvor så den første knap, jamen det kan man jo sætte ved chapter 1, og slow. Nummer 2 knap, den kan man jo sætte til chapter 2, og nummer 3 knap, jamen den kan man jo sætte til chapter 3. Okay. Og nu selvfølgelig for at kunne komme tilbage til den første menu, men det kræver selvfølgelig også, at vi har, en knap hernede. Nu fjerner vi de der knapper her, dem har vi ikke brug for. Vi har selvfølgelig den der main menu, altså den der tilbage ting der, har vi selvfølgelig brug for. Den højreklikker vi på, target, menu 1, menu. Godt så. Nu vil jeg gerne prøve at simulere hele disken, om man så må sige. Nu har vi det nu. Vi har venstre film, og vi har højre film. Dem der, som bare linker hen til de andre videospor. Og så har vi midterfilm hernede, som gerne skulle føres over til den anden menu. Og nu trykker jeg på den. Nu håber jeg, den gør det. Ja, så føler man godt nok en lille smule dum.
Og det er nu ligesom, om man begynder at tænke, hvad fanden gør noget forkert, altså. Hvordan kan det nogensinde lade sig gøre, at det ikke fungerer ordentligt, altså. Lorte, takket ikke sæt. Sådan. Nu er den sat ordentligt. Nå, det glemte jeg åbenbart helt at gøre. Min fejl. Og så rører vi ligesom ind på den der menu, som vi lige lavede lige før. Lorteformat. Og nu er det bare pointen på det, når du er... hvordan er det svært at forklare? Lad os nu bare sige, at det her er chapter 1, chapter 2, chapter 3, chapter 4, chapter 5, chapter 6. Jamen så, den kommer jo ind på det samme videospor, man så må sige, men den kommer bare ind forskellige steder i videosporet. Og det er det, der gør det så forfærdeligt smart med chapters i det, på grund af, at du kan få nem oversigt med bare en enkelt videospor, man så må sige. Så det, som der selvfølgelig er det nemmeste, det er selvfølgelig, hvis man går ind i menuen. Det er ikke den hurtigste magten her. Og så selvfølgelig tager den her knap her, og så er du selvfølgelig for at sætte, der hvor chapter 1 starter, men der så er du selvfølgelig for at sætte den her viser her. Og du kan jo eventuelt lave det til et billede, sådan at vi kan se her, bla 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 bla. Nu gør det igen, hele vejen igennem for syns skyld, altså. Det er forfærdeligt. Sådan der. Nu kommer vi ind i der i midten af filmen. Midten-filmen. Det er taget nogle meget dårlige navne, jeg har fundet på. Og så er det ligesom meningen, jamen så i takt med, at chapter, sådan, eller nu hedder det button 1, 2, 3, lad os nu sige, det hedder chapter 1, 2, 3, og hvad hedder det, så er det ligesom meningen, at man skal kunne se på knapperne, hvorhen de der kapitler i filmen selvfølgelig kommer henne. Men det er faktisk kort sagt en meget nem måde at gøre det på, og man kan selvfølgelig trykke main, og den husker jeg i hvert fald at bruge den der knap der. Og så rører vi tilbage til den startmenuen. Før siden. Ja, fancy. Men det er sådan set de meget korte træk, hvordan man laver en menu. Og som I kan se heroppe, så ligesom vi har lavet vores projekt, jamen lige sådan begynder det her grafiske herover også, at se lidt mere avanceret ud. Men det er ligesom for at give et nemt overblik over, hvad der er for nogle ting, der hænger sammen, og så kan man selv hive lidt rundt i dem og sige bla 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 bla. Men når alt det er gjort, så det man skal gøre, det er bare at trykke burn, og så kommer det et eller andet frem, og så siger den, at jeg ikke har nogen DVD i, og nej, det har jeg heller ikke. Men det kan være bedre, at der må vælge en brænder, men det tror jeg ikke. Men nu har du i hvert fald en god idé om, hvordan du bruger det. Hernede, venstre side, importere råfiler. Heroppe har du overblik over projektet. Du kan lade ads, menuer, nye videospor. Heroppe i midten, vieweren, der kan du redigere det hele det visuelle. På dette værktøjsknappen, eller værktøjskassen, om så må sige. Templates, styles, hvor du kan knapper, tekst og dropzones og layouts og shapes. Der er mange ting, som tror mig. Men det her det er kun det allermest basale. Du kan gøre mange ting, som du kan få det til at klø dig i hovedet over. Knappen hernede, højre hjørne. Det her, hvor du indstiller alle de forskellige objekter, hvordan de skal se ud, hvordan de skal blive highlightet, avancerede ting, som du måske ikke har lyst til at røre ved. Der er faktisk en ting, som folk de spørger rigtig meget om, som jeg vist lige bliver nødt til at tage. Og det er herovre. Hvis du tager det her venstre videospor her, jamen så hvis du er inde på din DVD-omskifter, og du trykker på title, jamen så kommer den selvfølgelig helt tilbage til menu 1. For som man kan se heroppe i venstre hjørne, så er det first play, altså first play. Det kunne det selvfølgelig også være på den her, men nu er det selvfølgelig på den her, så det er åbningsmenuen. Men det som der er på den der DVD-omskifter, det er der både en title og en menu-knap. Og i øjeblikket, der fungerer titlen kun. Det synes, hvis du trykker på title, jamen, så kommer du tilbage til den første menu. Men hvis du trykker på menuen, for eksempel hvis du nu har midtersporet der, så vil du gerne have den til at komme tilbage til menuen. Så er det er selvfølgelig hernede i den super kasse hernede, man gør det. Men det var lige for, at du rent faktisk ved det, hvor det er et spørgsmål, der er kommet mange gange. Jamen så dobbeltklikker vi på midten videosporet, og så går vi herned i Remote Control. Og her kan man ligesom se, hvad den gør. Hvis nu er for eksempel menu, jamen hvis du trykker på knappen menu, hvor skal den så gå hen? Det er Remote Control, og så knappen menu, jamen det siger sig selv. Og hvad skal den så gøre, når du trykker på den menuknap? Jamen så går du selvfølgelig tilbage til menuen, menu 2, og bare menu. Altså tilbage til den heroppe igen. Men hvis ikke du sætter det hernede i videosporet, jamen så fører knapper det ingen steder hen. Men ja, det var en masse informationer, men som I kan se, så er den første DVD, der nogensinde har lavet, eller sådan noget. Den er parat nu, og den her er selvfølgelig meget pænt, den kan gå op og ned, og jeg tror, du har en basal idé om det nu, og resten, det er bare at eksperimentere. Men det her det er i hvert fald et godt basis på at starte, hvis du kan lave det her. Men takker for i dag.